Bevarelse af naturens ressourcer er noget, som Blomberg prioriterer rigtig højt. Så ovnen her bruger 10% mindre energi end en klasse A. Så du sparer derfor penge på elregningen og skåner også miljøet mere. Kender du problemet med, at du skal have flere plader ind i samme tid, men du vil ikke have, at aromaen fra den ene ret går i den anden ret? Så kan du nu glæde dig over, at retterne kan være inde på samme tid. Den har nemlig surf madlavningsteknologi. Varm luft blæses ind gennem hullerne, der sidder i ovenrummets sider, og ind mod midten. Den her funktion giver dig mulighed for at tilberede tre forskellige retter på samme tid, uden at blande deres smag eller aroma. Som en bonus så får du faktisk en 30% hurtigere tilberedning end en konventionel model. Og skal det gå hurtigt med at varme ovnen op, så kan du bruge boosterfunktionen. Når du bruger den her funktion, vil du faktisk få en 35% hurtigere forvarmning. Derudover får du også en varmholdelsesfunktion. Den er helt perfekt til, hvis en af dine gæster eller ægtefællen er forsinket, og maden skal holdes varm. Når du får ovnen hjem, vil du hurtigt finde ud af, at den har et væld af funktioner, der både bidrager til at lette madlavningen og hverdagen. For eksempel har den en såkaldt selvrensningsfunktion ved hjælp af katalyse, der gør, at den er nem at holde ren og pæn. De katalytiske paneler er monteret i ovenrummet, og de absorberer stegefedten og reducerer madlugten. Således er det heller ikke nødvendigt at bruge skrappe kemikalier. Der er heller ikke nogen synlige skruer eller forbindelsespunkter på den grå Easy Clean emalje. Den glatte overflade eliminerer også risikoen for, at der samler sig madrester, og derfor er ovnen også lettere at rengøre. Derudover leveres ovnen med et teleskopudtræk i et niveau, så nu kan du uden problemer sætte pladerne i ovnen og tage den ud igen, uden at være bange for, at de tipper og du brænder dig. Teleskopudtrækket glider nemlig på en skinne, der giver pladen rigtig god stabilitet. Som en bonus så får du også et fingertryksafvisende betjeningspanel i rustfri stål, så fedtede fingre ikke sætter sig så let på ståloverfladerne. Og som en lækker detalje, så får du en ovn med kodelås, så er der små nysgerrige fingre i familien, så skal du ikke bekymre dig om, at de får åbnet lågen eller ændret programmet. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.